Jeg har fået en kommentar fra en, der hedder Annemette VJ, og den er rigtig glad for, fordi at hun skriver, at hun godt kan lide mine vlogs, og det er jeg selvfølgelig glad for. Men også, at jeg skal måske til at begynde at bringe mit eget budskab ud, og ikke gøre ligesom Fie. Det var ikke det, jeg prøvede på overhovedet, men jeg er faktisk super glad for det, og jeg vil finde et eller andet, som jeg kan gøre, som jeg gerne vil. Og I andre må også gerne komme med sådan nogle kommentarer til, hvad jeg kan gøre. Fordi at, jeg har det problem. Jeg er skide dårlig til at lægge makeup. Jeg kan godt finde ud af at lægge mascara og en skygge, sådan lige. Ikke det sådan det store. Jeg kan også godt finde ud af at sætte hår, men ikke så det bliver vildt køn. Og så jeg kan ikke lave noget dagens outfit, for jeg får altid at vide, hvorfor går det samme tøj, fordi jeg prøver ikke på at gå i det samme tøj. Jeg har bare ikke særlig meget tøj, og jeg prøver at få købt noget, men jeg har det meget svært med at købe tøj, fordi jeg er bange for at købe det forkerte, og bange for, at folk de skal være efter mig på grund af det. Og så vil jeg finde en ting, som jeg kan gøre, som jeg kan få alle jeres dage fritid, alt jeres fritid til at gå med og se mine vlogs, så I ser mine vlogs. Og det var alt, jeg vil sige nu. Hej.